Senere i dag, der tørner FCK og Brøndby sammen i det såkaldte New Firm Derby. Og rundt omkring i Europa, der er der altså rigtig mange af de her arvefjendeopgør. Barcelona, Real Madrid, Dortmund, Schalke eller for eksempel Arsenal mod Tottenham. Og de her opgør, de ender altså tit ret voldsomme. Der kan jo være politiske eller religiøse årsager til, at de her to klubbers fans, de ikke særlig godt kan lide hinanden. Og det bliver tit meget voldsomt, som vi også ser på de her billeder, når de her kampe de bliver spillet. Der er altså tit voldsomt sammenstød både under, før og efter kampene. Nu skal vi se lidt nærmere på nogle af de vildeste kampe, der er mellem de her ærkerivaler rundt omkring i Europa. Godmorgen og velkommen, Malte Nørgaard. Du har skrevet den her bog, som hedder Ærkerivaler. Ja. Og tillykke med den. Tak skal du have. Den er lige udkommet her. Prøv lige at fortælle os, hvorfor er det, vi er så optaget af de her ærkerival-opgør? Tit så står der jo meget mere på spil, end der gør i almindelige ligakampe, hvis man kan tillade sig at sige det. Tit er det jo, som du selv nævner, en kamp om territorier, håneretten, nogle gange endda om mesterskabet. Derfor så bliver de her opgør bare ekstremt intense, når de her ærkerivaler tørner sammen. Og hvad er det så, der er på spil? Nu siger jeg også netop, det er tit før og også efter kampene, at der også er meget på spil. Altså for fansene, en ting er netop der med at få point i tabellen og vinde et mesterskab, men altså, der er jo meget mere i det også for fansene. Det må man sige. Altså, det er jo også lige så meget kampen om tribunen for de her fans. Hvis man kan vinde den kamp på tribunen, så kan det også være, at man vinder kampen nede på banen. Så det er ikke kun af de 22 spillere nede på banen, der skal afgøre de her ærkerivale opgør. Det er altså lige så meget den kamp, der foregår uden for banen, der spiller ind, når vi ser de her helt intense og voldsomme kampe. Og lad os prøve at kigge på nogle af de opgør, som virkelig er meget voldsomme. Lad os tage en tur til Beograd, fordi der mødes Partizan Beograd og Røde Stjerne Beograd. Altså nogle gange, hvad er det for en kamp mellem de to? Det er jo et helt og det er vildt opgør i Serbien. Og man må jo sige, det er jo nærmest kampen om Balkan. I det gamle Jugoslavien, der var der endnu mere tryk på, når de her to mødes, fordi det var simpelthen, altså, det var det største opgør i Jugoslavien. Nu er der ikke så meget tilbage i den serbiske liga, som rent faktisk kan spille med på den internationale scene. Og derfor er det altså absolut de to største. Hvorfor kan de to ikke lide hinanden? Altså, hvad er historien bag det? Men... Jamen altså, Røde Stjerne er jo simpelthen kommunisternes klub. Det var det hold Milosevic, han holdt med. Han styrede den her klub med hård hånd. Han stod for alt fra billetsalg til udebaneture. Og man må jo sige, at det lykkedes jo meget godt for Milosevic. Altså Røde Stjerne slog Marseille i finalen i 1991 i Champions League-finalen. Og det var jo et kæmpestort hold på den europæiske scene. Siden den er serbisk klubfodbold, det er gået lidt ned ad bakke. Og derfor er det simpelthen de her kampe, man lever for, når man er serbisk fodboldtilskuer. Ja, der kan man sige, jeg kan godt huske dengang i 90'erne, hvor de jo spyttede talenter ud dernede fra Milan og alle de andre klubber. De købte jo altid de store stjerner fra Røde Stjerne og så videre. Men det er blevet lidt mindre dernede fra nu. Men lad os lige springe til Istanbul, fordi der er altså også et vildt opgør der mellem Galatasaray og Fenerbahce. Hvad er der på spil, når de to klubber fra Istanbul mødes? Der er lidt mere tænding på der, må man også sige. Altså, Fenerbahce hører til i den asiatiske del af Istanbul. Blev stiftet i 1907 af en lokal mand, hvorimod Galatasaray jo er de universitetsstuderendes klub. Så det er faktisk lidt overklassen, kan man sige. Det var det i hvert fald i gamle dage mod arbejderklassen, når de her to stod sammen. Og så var det selvfølgelig kampen om Asien mod Europa, når de her to Istanbul-hold de mødtes. Og det er simpelthen, det ligger så dybt i rødderne på de tyrkiske fodboldfans. Det er simpelthen, altså, der er bare knald på dernede. Jeg kan huske en gang også, jeg var på sådan en studietur i 2G, hvor vi var i Istanbul faktisk, og der kørte vi forbi tror jeg, Fenerbahce stadion på et tidspunkt, hvor der var så meget knald på, at de skulle spille kamp. Det er jo helt vildt. Ja, det er jo ikke mere end 3 år siden, der var en fan, der blev stukket ihjel ude foran stadion til et af de her ærgerivale opgør. Og det sætter det jo meget godt i perspektiv. Altså, det er jo langt fra danske tilstande. Det betyder så sindssygt meget for dem. Og i Athen er de altså også meget op at køre, når Olympiakos og Panathinaikos selvfølgelig mødes i rivalopgøret der. Hvad er det, der er på spil her? Jamen lidt igen kan vi snakke om, at Olympiakos hører til arbejderklassen, og Panathinaikos er overklassen. Og ja, det betyder ekstremt meget. Olympiakos kommer fra Piraeus, den store havn i Athen. Så det er typisk havnearbejderne, der støttede klubben. Men de har simpelthen fået sympati fra hele Grækenland af arbejderklassen. Alle dem, der har følt sig lidt undertrykt af styret i Grækenland. Og så sent som i november måtte de jo simpelthen aflyse kampen. Og det virker jo til, at de her politiske spændinger, der lidt er i Grækenland efter den økonomiske krise, det bliver projiceret over på fodboldbanen simpelthen. Og der blev skudt romerlys. Vores islandske landsholdsangriber Finnbogason, han blev ramt på hånden af et romerlys.
Og det endte jo med, at fansen løb ind på banen, da kampen blev aflyst på grund af de her fuldstændig absurde scener, der udspillede. Så hvis man er i Grækenland, så er det måske ikke lige den kamp, man skal tage familien med ind og se, selvom det sikkert er fascinerende, men det er ikke så sikkert lige at tage familien med ind og se Panathinaikos mod Olympiakos. Jeg vil holde mig på det neutrale afsnit. Det lyder meget fornuftigt. Nå, men lad os lige komme til det, der hedder Old Firm, fordi nu sagde jeg jo i starten, at Brøndby mod FCK, det bliver kaldt New Firm, og det har vi jo lånt lidt fra Old Firm, som foregår i Skotland med Celtic og Rangers. Hvad er det, der er på spil her mellem de to gamle klubber? Altså, det er et af mine absolut favoritopgør. Nu sige, Rangers er jo tilbage i den bedste række for næste sæson, efter de gik konkurs. Og det er jo simpelthen en religionskrig, vi har med at gøre. Altså, det er jo katolikkerne mod protestanterne. De irske katolikker holder med Celtic, og protestanterne holder med Rangers. Så det er simpelthen det her clash mellem religionerne. Og man må sige, Rangers helt frem til 1989 ville de ikke have katolske spillere på deres hold. Da de så endelig skrev kontrakt med Mo Johnson, en katolik, det gik helt amok. Fansen, de brændte deres sæsonkort, de rev halsterklæderne i stykker, og altså, det siger jo også bare, altså, hvor meget den her religion stadigvæk spiller ind på banen, eller uden for banen for den her skyld, når de her to hold de mødes. Ja, der er virkelig meget spil, og det bliver nemlig fedt, som du siger, at nu kan man sige, nu er Rangers endelig tilbage, efter at have været ude af den bedste række i flere år, så nu får vi de her opgør igen. Lad os lige runde, som sagt, i den hjemlige liga. Det er jo heldigvis ikke helt så voldsomt herhjemme, men der er dog trods alt tit, vi ser fans, der bliver anholdt både før og efter kampene, når Brøndby og FCK mødes. Hvad er det, der er på spil her mellem de to ærgerivaler? Altså, Brøndby og FCK er jo kampen om København. Det er godt, hvad vi skal passe på med at kalde det største opgør i Danmark. Så er der nok nogen i Midtjylland og Viborg, der bliver sure. Men det er jo en kæmpe kamp. Altså, man må sige, FCK som den her nye klub, der bliver stiftet i 92. Og allerede i 93 vinder de jo mesterskabet efter at have slået Brøndby 3-2 uden på Brøndby Stadion. Og man må sige, der kommer den her lillebror og nærmest stjæler guldet for Brøndby. På det her tidspunkt har Brøndby vundet det danske mesterskab 4 ud af de seneste 6 år. Så det er jo en lillebror, der leger lidt med storebror, må man sige, og Brøndby-fans, de kan ikke lide FCK. Det er jo sådan lidt den rebelske købeklub, vil de nok sige. Hvorimod FCK-fans nok vil sige, at Brøndby ikke er meget bedre selv. Og den diskussion stopper aldrig, kan man bare sige. Men tusind tak, fordi du kom her til morgen og lige gav os lidt fascination på de her ærgerivals opgør, hvor der virkelig er knald på. Tak for besøget. Velkommen.